Så stemmer den heller ikke mere. Stemmer den igen. Når synger er en lille og åndssvag melodi, og kan slet ikke lade være. Men selvom den er åndssvag, er det for den. Ja, prøv lige at høre her. For den er skrevet af en mand, som har en rigtig åndssvag hund. Og nogle rigtig åndssvag børn, og en rigtig åndssvag hund. Det er en af dem, der godt kan lide at slå sin mur. En lille og åndssvag melodi, det er ikke det rene bær. For på en åndssvag skala helt fra 1 og så til 10 kan slet ikke være. Folk for lille til den der. Så går han bare.